Velkommen. I dag dykker vi ned i et komplekst og ofte usynligt landskab, de relationer, der formerer os, holder os fast, og nogle gange, i al stilhed, nedbryder os. Vi skal tale om de psykologiske mekanismer, der gør det så svært at forlade usunde forhold, især dem, der er bundet sammen af fortidens minder og forvrængede følelser. Før vi begynder denne vigtige samtale, hvis du finder værdi i det, vi deler, så overvej at synes godt om eller dele denne episode. Det hjælper budskabet med at nå ud til andre, der måske har brug for at høre netop disse ord i dag. Ved at abonnere bliver du en del af et fællesskab, der søger indsigt og heling. Lad os nu begynde. Vi er ofte tilbageholdende med at give slip på en ven eller et familiemedlem, der er forbundet med nostalgi. Det føles forkert. Det er svært at smide en kasse med arvestykker eller gamle familiefotos ud. Og præcis sådan kan det føles at skulle tage afstand fra en af disse nostalgiske relationer. Så lad os tale lidt om risikoen for at rette vores vrede mod de mennesker, der forsøger at hjælpe os, i stedet for mod den narcissistiske person. For det er simpelthen for truende. Mange af de oplevelser, folk har i narcissistiske forhold, især i de mere alvorlige af slagsen, afspejler oplevelserne hos mennesker, der gennemlever enhver form for relationel traumer. Hypervågenheden, den konstante følelse af at være på vagt, undgåelsen, grubleriet, tabet af tillid. Og der er noget andet. For nylig genlæste jeg en af de mest banebrydende bøger om traumer, Judith Hermans Trauma and Recovery. Jeg blev hængende ved et afsnit, hvor hun beskrev, hvordan traumaoverleverer ofte forskyder deres vrede over på deres terapeuter eller andre mennesker, der rent faktisk prøver at hjælpe dem, og ikke på den person, der forårsagede skaden. Hun forklarede årsagerne, at det er mere sikkert, at det er en måde at håndtere en overvældende følelse på. Det er den retmæssige vrede rettet mod det forkerte mål. Dette fik mig til at reflektere over noget, som overleverer af narcissistiske forhold ofte gør, især i de tidlige faser af deres helingsproces. De langer ud efter de andre mennesker omkring dem, ikke efter den narcissistiske person. Overleverer kan blive vrede på terapeuter, der antyder, at adfærden i forholdet ikke er sund. De kan tage afstand fra venner eller familie, der observerer, at den narcissistiske persons opførsel ikke er i orden, eller som bliver vrede på den narcissistiske person på deres vegne. De kan endda blive vrede på dem, der simpelthen siger, du er nødt til at afslutte det. Du skal stoppe med at tale med den person. Overlevere i disse forhold kan blive irritable over for alle andre, men bevare deres normale kommunikation med den narcissistiske person, hvis adfærd faktisk er årsagen til deres stress og fortvivlelse. Det mindede mig om alle de gange, klienter har reageret sådan over for mig. Faktisk var den største begynderfejl, jeg begik, da jeg startede med dette arbejde, at jeg for hurtigt forsøgte at forklare mine klienter, at personen i deres liv var narcissistisk. Jeg lærte at lade være med det. Med tiden lærte jeg, at det handlede om at lytte, vise omsorg for klienten, validere deres oplevelse og forsigtigt skubbe dem i retning af erkendelsen. Stille spørgsmål som, dette er ikke sundt, vel? Eller, kan du forestille dig, hvis du så dette ske for din datter eller en anden, du holder af? At lade dem nå frem til konklusionen selv. Selv i dag, hvor det er helt tydeligt, at der ikke findes nogen undskyldning for adfærden i forholdet, kan klienter blive frustrerede på mig. De kan forskyde noget af den vrede, de bærer på, over på mig, fordi de for alt i verden ikke kan rette den mod den narcissistiske person i deres liv. I starten blev jeg ked af det og frustreret. Jeg tænkte, jeg prøver jo bare at hjælpe dig. Men arbejdet for os som terapeuter er også at være til stede, at være standhaftige og ikke lade os ryste af klientens traume, men at validere og være nærværende. Som terapeuter er vi trænet til ikke at tage det personligt. Men hvis du ikke er nogens terapeut, hvis du er en ven, et familiemedlem, kan det virkelig gøre ondt. Især når du ser dem fortsætte, som om intet er hændt, og endda være venlig over for den narcissistiske person, men så blive vrede på dig. Du ønsker jo bare det bedste for dem. Men sådan fungerer narcissistisk misbrug.
Det sender rystelser gennem hele det sociale netværk. Selvom du ikke er direkte i forholdet, bliver alle påvirket. Det, der sker, er en traumebundet ambivalens. Det er et forsøg på at forblive sikker i et usikkert forhold. Relationel traume bliver siddende i os. Det er som en uvelkommen rygsæk, vi bærer på hele tiden. Som Judith Hermann så smukt formulerer det, er krænkeren altid til stede som en tredje person i rummet, selv når de ikke er fysisk der. Den narcissistiske person er der, fordi vi bærer svigtet i vores krop. De negative stemninger, vi føler, inklusiv vrede, kan komme ud rettet mod andre, sikrere mennesker eller situationer. Vores krop ved, at det er meningsløst og måske endda farligt at lange ud efter den narcissistiske person. Men vreden skal ud. Dette kan være endnu mere udtalt i narcissistiske forhold, fordi de ikke altid er dårlige. Der er gode tider, der er behov, som bliver opfyldt, og der er frygt for, hvad et brud kan medføre for frygten for at være alene til den meget reelle frygt for misbrug efter separationen. Den såkaldte kur mod relationel traume og narcissistisk misbrug er støtte. Simpel, medfølende, social støtte. Validerende, trygge, afstemte relationer. Terapi kan være en del af det, men du har også brug for venner og familie. Så hvis du bliver vred på dem, underminerer du selve den ting, du har brug for at hele. Så vær nådig mod dig selv. Forstå, hvorfor du reagerer, som du gør. Du behøver ikke endnu en ting at bebrejde dig selv for. Disse forhold er så isolerende, og det at blive vred på dem, der støtter dig, kan desværre forstærke denne isolation, efterlade dig endnu mere alene. Heling handler om at være nysgerrig på dine egne reaktioner. Skam er et kerneproblem. Husk, at meget af det er en internalisering af den skam, den narcissistiske person projicerer over på dig. En internalisering af gaslighting og troen på, at du er problemet. Inkonsekvens er på mange måder mere smertefuldt end fravær. Fravær kan du sørge over. Inkonsekvens efterlader os i en evig tilstand af selvbebrejdelse og forhandling, hvor vi aldrig når til accept. Når vi forsøger at forsvare det uforsvarlige, bliver vi vrede. Og desværre retter vi ofte vreden mod de forkerte mennesker. Men husk også, at vrede er en del af sorg. Et narcissistisk forhold kan føles som en evig, uforløst sorg. Nostalgi er en forræderisk kraft. Jeg har tænkt meget over, hvor meget den holder os fanget i alle former for narcissistiske relationer, især venskaber og familierelationer. Ordet nostalgi defineres som en sentimental længsel eller vemodig hengivenhed for fortiden, typisk for en periode eller et sted med glade personlige associationer. Vi kan være nostalgiske for vores barndomsby, for sommerhuset ved kysten, for smagen af en bestemt slags slik, for da vi var børn. Men nostalgi forvrænger. Vi husker ofte kun brudstykker af virkeligheden og får det hele til at virke bedre, end det variabel. Det er en form for romantisering. Hvor mange af jer har ikke besøgt et sted fra barndommen og tænkt, hold da op, det er meget mindre, end jeg husker. Nostalgi forvrænger. Og et sted, hvor nostalgien forvrænger vores syn allermest, er i vores opfattelse af mennesker. En studiekammerat fra universitetet kan i virkeligheden være ret giftig, men personen er et symbol på en ubekymret, ungdommelig tid i dit liv. En fætter kan vække nostalgi for sommerens campingture, men måske var han i virkeligheden slet ikke særlig flink over for dig. Vi blander minderne om tiden eller begivenheden sammen med personen, og pludselig fremstår personen som værende god. Nostalgi kan også knytte sig til mennesker, der var der for os i svære tider. Den ven, vi mødte i en ny by, da vi følte os ensomme. Måske var de ikke de bedste mennesker, men de var et holdepunkt. Nostalgien for, at de var der, overskygger virkeligheden. Det bliver enhver havn i en storm situation. Hvis du er i gang med at hele fra narcissistiske forhold, vokser du og lærer. Det, der var acceptabelt i dit liv før, er det måske ikke nu.
Jeg har gentagne gange set folk, der har beholdt narcissistiske venner i deres liv i årtier, fordi de mødte dem i gymnasiet eller endda i barndommen. Disse venner er en del af vores personlige historiebog, de er i vores fotoalbum. De føles som en permanent del af vores historie. Så, lad os sige, du heler fra et narcissistisk familiesystem. Du bruger tid med denne gamle ven, og pludselig ser du det, deres berettigelse, deres patologiske selvoptagethed, deres gaslighting, deres kritik, deres mangel på empati. Din første tanke vil måske være, det må være mig. Denne person har været i mit liv, siden jeg var 14, og jeg ser det først nu. Sæt farten nederst. Det er ofte ikke dig. Din gamle, giftige ven rider på bølgen af jeres fælles nostalgi. Med dem føler vi os unge. Vi har en fælles historie. Vi har en følelse af at høre til. Især hvis man kommer fra en narcissistisk familie, hvor følelsen af tilhørsforhold mangler, kan disse gamle, nostalgiske venskaber have en enorm magt. Nostalgien bliver et fripas. De slipper afsted med ting, fordi de vækker noget historisk og sentimentalt i os. Så vi begynder at tvivle på os selv. Er jeg for kritisk? Forventer jeg for meget af folk? Men hvorfor overser vi det? For det første ser vi måske ikke denne nostalgiske ven så ofte. Måske er det kun lejlighedsvise opkald eller feriehilsner. Når vi endelig ses, overtager snakken om gamle dage, og det giftige når måske først at vise sig efter et par timer, lige før vi skal sige farvel. For det andet, så vil vi gerne have, at det er godt. Det er en del af den mentale tilpasning, der sker i traumebinding. Vi vil ikke omskrive de gamle historier. Vi vil ikke se på de gamle billeder og lade dem betyde noget andet. Så vi laver undskyldninger for deres dårlige opførsel i nutiden. Det er kognitiv dissonans. For at fjerne ubehaget, vi føler nu, bebrejder vi os selv eller fortæller en historie, der får brikkerne til at passe. For det tredje vil vi bevare den tid i vores liv. De er måske en af de eneste personer, vi har tilbage fra den tid. Det føles som om, at hvis vi anerkender, hvad de er blevet eller måske altid har været, så må vi opgive de minder. Det føles som et stort tab. Og for det fjerde, vi spekulerer på, om det er os. Især hvis vi er i gang med en større oprydning i vores liv, som en skilsmisse eller et brud med familien. Hvis jeg ser det her så mange steder, så må det jo være mig. Selvom vores krop signalerer ubehag ved tanken om at se denne person, og selvom vi er drænet bagefter, er vi tilbageholdende med at give slip. At tage afstand fra et nostalgisk forhold kan føles som at smide en kasse med arvestykker ud. Men når de primære narcissistiske relationer i dit liv, en forælder, en partner bliver fjernet, kan du pludselig se de andre relationer klarere. Og der kan komme et øjeblik, hvor du tænker, vent lidt, den her film har jeg set før. Følelsen af ubehag, fornemmelsen af at blive drænet. Det er den samme. Kun du ved, hvor meget du kan tolerere fra denne gamle ven. Men det er vigtigt, at du ser det klart. Nogle gange skal nostalgi forblive i fortiden, for en grund. Virkeligheden er ofte slet ikke, som vi husker den. Måske handler healing om at forblive i nuet. At evaluere et forhold baseret på adfærden i nuet, undgå at sige, ja, min ven er egoistisk og utaknemmelig, men da vi var børn, havde vi det så sjovt. Du kan godt holde fast i flere sandheder på én gang. Denne person er egoistisk og utaknemmelig, og I var engang børn sammen. Begge dele kan være sande. Men at ofre dele af din nutid i navnet på et minde fra 40 år siden og tvivle på din egen oplevelse nu, det er et kendetegn for giftige relationer. Måske var det slet ikke en god ven dengang heller, men dit 16-årige jeg vidste ikke bedre. Måske var den måde, vennen behandlede dig på, stadig bedre end den måde, dine forældre behandlede dig på. Nogle gange er det mest humane, vi kan gøre, at lade mindet blive i fotoalbummet, hvor det hører hjemme. Og det leder os til det sidste,
afgørende punkt. Oplever du nogensinde glæde, når du er sammen med en narcissistisk person? For det gør vi nogle gange. Jeg talte med en kvinde, der havde en meget narcissistisk mor. Hele sit liv var hun blevet fornærmet og kritiseret. For at undgå fornærmelserne og skyldfølelsen gav kvinden ofte efter for moderen, hvilket gjorde hende mere og mere syg. Hun sov dårligt, følte sig utilpas, udviklede fysiske lidelser og blev mere isoleret. Kvinden var helt klar over sin mors mønstre, mangel på empati, ekstrem berettigelse, selvoptagethed. Moderen talte ofte om, hvordan hendes skønhed og talent var blevet spildt på et ægteskab og børn. Hun krævede konstant ros og beundring. Kvindens fantasi var at aldrig tale med sin mor igen. Men så kom skyldfølelsen. For moderens historie var ikke nem. Hun havde oplevet traumer, migration og en voldelig ægtemand. Og kvinden sagde, at der var dage med glæde. Hun brugte netop ordet glæde. Hun var bange for at tage afstand, for måske tog hun fejl af forholdet. Fordi der var dage med glæde. Mange mennesker i langvarige, usunde ægteskaber siger præcis det samme. De bruger ordet glæde. Det er et stort ord. Det er ikke bare sjov eller latter. Det er glæde. En følelse af stor nydelse eller lykke. Men da jeg gravede dybere med denne kvinde, fandt vi ud af noget afgørende. Hun fortalte, at hun nogle gange følte så stor glæde med sin mor, at hun fik tårer i øjnene. Men disse øjeblikke af glæde var ikke reelt glædelige. De var ikke sammen om at se en smuk solnedgang. De var ikke til en fantastisk koncert. Det var ikke dyb, børneagtig latter. Nej. Glæden kom simpelthen, når hendes mor ikke gjorde slemme ting. Når hun ikke manipulerede hende, ikke gaslightede hende, ikke fremkaldte skyld, ikke løj, ikke sammenlignede hende med hendes søskende. Det var, når hun kom igen med et helt besøg eller et helt opkald, uden at det var krænkende. Sammen anerkendte vi, at for hende var glæde simpelthen fraværet af smerte. Og det er en utrolig lav barre at sætte. Det er ikke glæde. Det er lettelse. Men for denne kvinde, der stadig var fanget i et lille håb om, at moderen ville ændre sig, føltes det som glæde. Dette relaterer sig til kognitiv dissonans. Tænk på, hvordan det føles at være anspændt. Dine skuldre er trukket op, din mave er spændt. Det føles ikke godt. Og når noget så løsner den spænding, føles det fantastisk. Kognitiv dissonans er en indre spænding, vi føler, når de psykologiske brikker i vores liv ikke passer sammen. Det er min mor. Hun fortæller mig, at jeg er dum. I stedet for at skulle tro på, at ens mor ikke er en rar person, hvilket skaber spænding og frygt for et barn, er det lettere for barnet at tænke, måske er jeg dum. Spændingen lettes. Når den spænding slipper, føles det så meget bedre. Det er en sand lettelse. Men er det glæde? Glæde er normalt noget, der kommer oveni. Vi lever vores liv, og så oplever vi noget, der får os til at sige, wow. Er glæde virkelig bare fjernelsen af det forfærdelige i et øjeblik? Jeg mener ikke, at det, at nogen ikke misbruger os, kvalificerer som glæde. Men denne kvinde følte oprigtigt, at hun oplevede glæde med sin mor. Og det var det, der holdt hende fast i den giftige cyklus. Det var ikke glæde. Det var blot, at hendes mor ikke var ond ved hende på bestemte tidspunkter. Du kan anvende dette på et hvert narcissistisk forhold. Har du nogensinde haft en dag med en usund person, hvor de ikke behandlede dig dårligt? Oplevede du det som glæde, eller bare som lettelse? Lettelse er sandsynligvis mindre risikabelt. Den anden dag opførte en narcissistisk person i mit eget liv sig rent faktisk pænt. Og ja, jeg fik tårer i øjnene. Men engang ville de tårer have fået mig til at viske tavlen ren og starte forfra. Nu, med radikal accept,
ved jeg, at nogle gange kan virkelig skadelige, manipulerende mennesker godt ramme rigtigt en sjælden gang imellem. Det fik mig ikke til at ville omfavne dem. Jeg tog det som en gave fra universet i det øjeblik. Mine tårer var udtryk for absolut og fuldstændig lettelse. Det var ikke glæde. Men når vi forveksler lettelse med glæde, bliver cyklussen problematisk. For hvem oplevede ikke disse øjeblikke som glæde? Moderen. For en narcissistisk person kræver glæde et grandiost dopamincirkus. Masser af opmærksomhed, fejring, en parade til deres ære. Alt mindre end det efterlader dem tomme. De opfatter ikke sig selv som krænkende. Så den dag, de ikke er onde ved dig, er bare en almindelig dag for dem. Men for dig er det så stor en lettelse, at du tror, det er glæde. Hver eneste person, der navigerer i et narcissistisk forhold, er en slags kunstner, der arbejder med fundne objekter. Vi tager stumper af skrammel, ødelagte dele, og forsøger at skabe noget smukt ud af det. Vi vandrer gennem ydmygelserne, manipulationerne og svigtene. Vi finder den ene lille ting, måske et kompliment, måske en middag uden ondskabsfulde kommentarer, og vi forvandler det til et mesterværk. Man kan argumentere for, at evnen til at finde en diamant i ruinerne er en gave. Men det er en gave, der kan sløre vores syn for virkeligheden. Og vi bliver ved med at blive såret. Det er sandsynligvis ikke diamanter. Det er sandsynligvis ikke glæde. Det er måske lettelse. Det er måske en god dag. Men du fortjener meget mere end det. Vi fortjener alle sammen mere. Når det er ikke drukne, føles som et godt liv, er det ikke godt nok. For overlevelse er ikke glæde. Det er overlevelse. Vi må fange os selv, før vi overbeviser os selv om, at dette forhold er glædeligt eller godt for os. Når vi benægter virkeligheden, bliver vi syge. Mit ønske for os alle er perioder med ægte glæde. Ikke stjålne øjeblikke af mindre spænding, som vi er nødt til at forvandle til glæde for at undgå at føle skyld og for at overbevise os selv om, at vi ikke er problemet, og at dette forhold fungerer. At hele handler ikke kun om at fjerne smerten. Det handler om at genfinde evnen til at føle ægte, ufortyndet.